Hallo guys, jeg har farvet mit hår, ja, og det er sådan lidt orangehåragtigt, whatever, det er meningen, at jeg skulle farve blond, men det gik ikke så godt, det skal jeg prøve igen snart, og prøve at få sådan helt blond, og når jeg siger blond, så er det sådan helt rigtig blond, sådan næsten hvidt, ikke hvidt, men sådan blond-hvidt-agtigt, hvis I forstår, hvad jeg mener, men ja, jeg har farvet mit hår. Ikke svar for. I ved, vi prøver noget nyt og sådan noget. Men ja, den her video, det handler om, at bare lige lidt smule info om min kanal, hvor jeg har været, hvorfor jeg ikke har uploadet i 3 uger. Det er det, jeg skal svare på i den her video, så lyt godt efter. Okay, som I nok ved, at jeg er færdig med 9. klasse. Jeg er begyndt på en videregående uddannelse. Og jeg skal lære folk at kende og sådan nogle ting, så jeg begynder at være sammen med folk og snakke lidt med dem. Og jeg begynder faktisk at være mere aktiv nu. Jeg er mig aktiv, altså det vil sige, at jeg sådan løber mere udenfor. Jeg træner mere og alt muligt. Ja, det skulle man ikke tro, at jeg er vel, fordi jeg er en gamer. Men ja, så derfor jeg ikke har været aktiv. Men jeg kommer til at være aktiv, når FIFA 18 kommer ud. Den kommer ud i næste måned. Altså den... Jeg kan ikke helt præcis huske dato. Den er der noget sådan... 27. september, 25. Jeg kan ikke huske det, men ja, jeg kommer tilbage der. Jeg regner med, at jeg ikke uploader noget før FIFA 18 kommer. Regner jeg med, jeg er ikke sikker, okay? Det kan godt være, hvis I er heldige. Men ellers kommer jeg ikke, okay? Også fordi jeg vil have en lille pause, og igen, jeg skal lære folk at kende, fordi altså, de er nogle nye mennesker. Og ja, indtil videre er det gået fint. Så ja, jeg savner jer virkelig meget. Jeg ved ikke, om jeg savner mig. Men ja, der skal nok komme spil ud. Gameplays, whatever. Så ja, og nu er det her hår tilbage. Men ja, det er bare hurtig info. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Jo, en ting mere, eller jeg ved ikke om en ting mere, men jeg kan godt komme i tanker om en ting. Det er, at det der med livestream FIFA 17, spillerkarriere, jeg ved ikke, om det bliver til noget. Det kan godt være. Jeg tror det bliver til noget. Men der er en undtagelse. Grafikken bliver enten lidt dårligere. Altså hvor jeg kører på 360 pixel. Ellers kører jeg på sådan 1080 pixel, men uden kamera. Så det kan også gå nu om til hvad I synes jeg skal gøre. Men jeg er ikke 100% sikker på om jeg kommer til livestream, okay? Jeg er virkelig ked af det at sige det. Men igen, jeg vil holde en lille pause og lære folk at kende. Men ja, jeg skal nok komme tilbage om en måned. Det lover jeg, okay? I har mit ord, det lover jeg. Men ja, lille smule info om mit hår igen. Jeg igen, som jeg sagde før, jeg skal farve mit hår igen. Og jeg prøver at få det mere sådan blond. Fuck sake. Headphone. Jeg ved ikke engang hvorfor jeg tog den på, men ja, jeg prøver for at farve mit hår lidt mere sådan blond. Sådan hvorfor ikke? Hvis I spørger sådan, hvorfor farver du blond, sådan like, du har fint nok med dit sorte hår, som folk vil sige, jeg har mørkbrun, okay? Men ja, jeg prøver noget nyt, og jeg vil se, hvordan jeg ser ud, det kan være sejt. Det kan være, jeg farver et andet farve på et tidspunkt. Who knows? Men ja, lige nu går jeg efter blond. Det kunne se virkelig nice ud, og jeg ved ikke helt, om jeg vil have langt hår. Jeg har sagt, at jeg gerne vil have langt hår, sådan virkelig langt hår, sådan like, sådan blokere hele mit ansigt. Men jeg ved det ikke endnu. Jeg har ingen idé. Jeg overvejer, men jeg er ikke sikker. Det tror jeg ikke. Men jeg overvejer. Jeg er ikke sikker. Men ja, den her video er super, super kort. Men igen, det er en hurtig info om bare, hvad der sker. Det her det er bare opdatering på min kanal. Så I ikke kommer til at være sådan like, hvor fuck blev du af? Men så i stedet for, hvor jeg bare forsvinder. Så laver jeg den her video. Det burde jeg egentlig have lavet lidt tidligere. Det er hver eneste gang, når jeg skal sige et andet, så kommer jeg altid til at uploade for sent. Men jeg optager i dag lige nu, og jeg kommer til at uploade med det samme. Så ja. Ja, det er lidt lige meget mere egentlig, fordi I ser den første nej om 2 år eller eller andet. Hallo, men ja. Så vi ses om en måned. Jeg ved ikke. Ja, jeg kommer til at savne jer. Ja, jeg savner jer allerede. Men ja. Vi ses om en måned, så jeg var så fordi så er den her hurtige info, jeg ved ikke engang, hvad titlen hedder. Det finder jeg ud af, men så jeg var så ja, hej.